Hej. Jeg vil godt snakke om kortfilmen De Nye Lejre. Jeg vil gerne starte med de 7 parametre. Det første parameter, det er personen. Og her i den her film, der er hovedkarakteren 2 mænd. Den ene lidt mere buffer end den anden. Og så det andet parameter, det er valget. Her bliver der altså taget et valg om de skal give mel til deres underbo. Hvilket så er et risikabelt valg, fordi at melen viser sig faktisk til at være heroin. Det tredje parameter, det er overraskelsen. Og her, der bliver de overrasket. De bliver sådan lidt overrasket over det, der er sket. Fordi der sker en masse ting igennem den her film. Så de bliver sådan overrasket over det. Så fordi han starter med, at så må han ikke ryge en cigaret, mens den ene spiser. Så kommer den her drastiske hældning, og så må han godt ryge til sidst i filmen. Så altså, det er ligesom, at det tager meget på ham, det der med, at oh shit, der skete lige noget der. Så er der lyden. Og lyden, den er rigtig dyster i starten. Eller hvor han sidder og taler om alle de kriser, der sker i verden og sådan noget. Så peger det ligesom på, at okay, det er dystert, det der sker, så derfor skal lyden også være dyster. Og det gør sådan, at filmen, den fanger os lidt mere. Det 5. parameter til tingen. Så her i den her kortfilm her, der spiller, her der er tingen, melen, skråstreg heroinen. Fordi at det er den, der spiller den største rolle i den her film. Og farverne er sort-hvid, hvilket også gør filmen mere dyster og gammeldags. Ud fra berettermodellen, så har vi sagt, at anslaget og præsentationen overlapper hinanden, fordi når der er en kortfilm, så kan de ting godt overlappe hinanden tit, fordi at den jo ikke er så lang til at uddybe de forskellige ting, der sker, så det hele er meget kort. Så anslaget og præsentationen overlapper hinanden, og det er der, hvor at de 2 mænd sidder og snakker, og den ene prøver at tænde en cigaret, og ham den anden siger, at det skal han ikke, men ham den ene så siger alle dårlige ting i verden, og forklarer, hvorfor kan han så ikke tænde en lille cigaret. Det gør jo ikke noget i forhold til de forfærdelige ting, der sker i verden. Og point of no return, det er der, hvor at manden giver damen melen, fordi så kan hun ligesom ikke gå tilbage, fordi nu har hun ligesom fået heroinen, undskyld. Og konfliktoptrapningen, det er der, hvor de 2 mænd går ind i lejligheden og spørger, hvem af dem, der hedder Per. Og det er der, det hele starter. Og klimakset, det er der, hvor at moren kommer ind og siger, at hendes datter ligger op på gulvet og er helt væk og sådan noget, fordi hun har spist boller med heroin i. Og det er sådan der, hvor det går helt galt, hvor at de begynder at skyde rundt og sådan noget. Og udtoningen, det er så der, hvor de 2 mænd igen sidder tilbage, hvor det er samme scene som i starten, hvor de så sidder og snakker om, at nu efter der er sket alle de der forfærdelige ting, med at alle de der mænd kommer ind i lejligheden og sådan noget, så synes ham den anden alligevel, at det er okay, at han tænder sin cigaret, fordi det betyder små ting ikke så meget alligevel, når han ved, hvor barsk det kan være. Sarah, den gik ud, så jeg filmer stadigvæk, og det er din kode. Den kode skal skrives, så jeg filmer den lige nu. Kan man det? Okay. Virkemidlerne i De Nye Lejre er, at lyden er meget intens og meget mystisk, hvilket gør klimaks mere spændende og fangende. Filmen påvirker os på den måde, at både lys og lyden og bevægelserne gør, at filmen er mere mystisk, og vi tænker mere over den, altså den bliver mere tankevækkende. Farverne er sort-hvid, hvilket gør den mere dyster og gammeldags. Synsvinklen er fluen på væggen, og det er ikke nogen fortællende film, fordi der ikke er nogen voiceover. Filmen er lineær, som man også kan se på berettermodellen, og det er normalt perspektiv, intet fugle- eller frø-perspektiv. Budskabet er at leve i nuet, fordi i starten af filmen vil den ene mand ikke have den anden mand tænder en cigaret. Efter den mærkelige hændelse
hvor han godt, fordi nu betyder de små ting ikke så meget. Og det er bare det vigtigste at leve nuet. Kæft, det er dybt, mand.